Velkommen til 1. juni-kanalen. Og hvorfor hedder den så det? Jo, det gør den selvfølgelig, fordi 1. juni er den dag, hvor danskerne forhåbentlig igen siger nej. Nej, no, no thank you. Den 1. juni vil EU-partierne nemlig have til at afskaffe det forbehold, som forsvarer Danmark imod at blive opsuget i endnu en EU-udvækst. Den dag bør vi derfor igen sige nej. Nej til at afskaffe forsvarsforbeholdet. Og det er her, 1. juni-kanalen, Dansk Folkeparti's nye kanal, at øh, jeg op til den 1. juni vil argumentere for, hvorfor jeg synes, at du skal stemme nej den dag. Det kommer ikke hver gang til at handle sådan 100% om forsvarsforbeholdet. Der sker jo også andet, og der vil også blive plads til stort og småt fra ind udland, fra provins og hovedstad, og fra hjertet i EU, Bruxelles, hvor EU-partierne vil deponere endnu et stykke af Danmarks selvstændighed. Denne gang skal der fra mig blot lyde en opfordring til dig, som måske havde tænkt helt at lade være med at stemme. Tænk om endnu en gang. For er du en af dem, som havde tænkt slet ikke at stemme den 1. juni, så synes jeg, at du skal følge med på kanalen her. Giv mig en chance. Allerførst, gå ned og stem. Bare for en sikkerheds skyld, stem nej. Jeg siger ikke, at Alting bliver perfekt, hvis vi stemmer nej. Men vi kan i det mindste forhindre, at det bliver værre ved at overlade endnu mere magt til EU's. Og lad os lige tage sagen kort. Altså, Danmark er medlem af EU. Fair nok. Men vi er ikke lige så meget med som de andre 26 EU-lande. For eksempel har vi beholdt vores egen valuta, kronen, mens andre EU-lande har indført euro som deres valuta. Vi har også et retsforbehold, og det betyder, at hvis EU siger, at den klarer vi at invitere nogle millioner araber, afghanere og afrikanere til Europa, og synes, at en del af dem skal bo i Danmark og nogle i Holland og andre i Polen, så kan vi sige nej. At vi selv kan bestemme og sige nej på nogle områder, det hedder i EU-jargon et forbehold. Og vi har altså også et forbehold, som gør, at Danmark kan sige nej til at deltage i det apparat, det EU-forsvar, som man er ved at oprette i Bruxelles. Det hedder vores forsvarsforbehold. Og det er det, som EU-partierne vil have afskaffet. De mener nemlig, at Danmark skal helt ind i hjertet af EU. Men vi der siger nej, vi mener, at Danmark har det mest trygt i NATO. Danmark har været medlem af NATO i 73 år, og på den måde blev vi ikke løbet over ende af kommunisterne i Sovjetunionen, som altså nu hedder Rusland. Og det gælder stadig, at Danmark har det bedst sammen med amerikanerne, kanadierne, britterne og en masse andre lande. Men i NATO, det er faktisk, hvad du har brug for at vide, så du med god samvittighed kan stemme nej den 1. juni. Og hvis du vil vide lidt mere, så følg med her på kanalen.